det er rigtig vigtigt også i den enkelte praksis, man gør sig klart, hvad er det, man vil være god til, og hvad er det, man er knap så god til. Hvis jeg skal kunne sove godt om natten, så skal jeg lave alt mit arbejde ordentligt. Hej og velkommen til Succes i Veterinær Praksis podcast nummer 4. Jeg hedder Søren, og jeg har et rigtig spændende interview til dig i dag. Jeg har nemlig snakket med dyrlæge Søren Hornbæk fra Trekantens Dyrlæger. Han og jeg, vi har læst sammen, og han er nu partner i Trekantens Dyrlæger, og vi snakker om rigtig mange interessante emner her. I de første to podcasts, der snakkede jeg med to selvstændige dyrlæger, Ditte og Mette, som har deres egen praksis, enmandspraksis. Ditte, hun er mest af alt kørende dyrlæge, og Mette har en praksis hjemme i privaten. I dag, der har det lidt en anden vinkel, netop fordi Søren, han er partner i et lidt større firma. Og vi snakker en del om det at være partner og have en lederrolle. Vi snakker også om henvisninger, sådan som jeg snakkede med de to andre om. Og det har Søren en rigtig spændende betragtning. En rigtig spændende betragtning af. Så den del vil jeg helt klart anbefale dig at lytte godt efter. Hvis du gerne vil skrive spørgsmål eller kommentar til den her podcast, så skal du endelig bare gøre det, fordi jeg vil rigtig gerne høre din mening om dem. Og det kan du gøre her over på hjemmesiden. Du finder den her podcast på sivp.dk/4. Eller et firtal. Og så får du også en tekstversion af det, Søren og jeg, vi snakker om her. Søren, vi to, vi har læst sammen, så jeg kender godt lidt din historie, men kan du for dem, der ikke kender dig, ikke lige sige, hvornår blev du færdig, og hvordan er du havnet der, hvor du er? Jo, det kan jeg. Jeg startede i 2002 på dyrlægestudiet, efter jeg havde været året forinden på agronautuddannelsen, og så startede jeg i 2, blev færdig i 2007, vi var den første årgang, som fik en differentiering, og der var jeg faktisk på biomedicin-differentiering. Ikke af min egen vilje, det var jo noget lodtrækning og sådan, så vidt jeg husker. Jeg havde ikke gode nok karakterer til at ryge blandt de bedste. Ja. Så jeg blev bortsorteret på den konto, og det var jo ikke nogle regler, jeg selv havde været med til at lave, for jeg sad i studienævnet dengang og var ret engageret i det. Så jeg kunne ikke rigtig tillade mig at tude over det, selvom jeg synes, det slog lidt hårdt, fordi jeg var ikke så meget i tvivl om, hvad det var, at jeg ville. Og det har så også sidenhen vist sig, at det har ikke været noget problem at klare sig. Så det er sådan den korte version af, at jeg blev færdig i 2007. Ja. Altså, det var jo så før krisen startede. Var det nemt nok at få arbejde der? Ja, det var virkelig, virkelig nemt. Og det var ikke kun mig, det var jo alle os, der blev færdige på det tidspunkt. Vi kunne nærmest vælge mellem, hvad vi ville lave. I hvert fald, hvis du ikke havde noget imod at komme ud af København, så var det virkelig ikke noget problem. Og kunne også have fået flere jobs dengang. Så det var faktisk ret nemt. Og jeg startede hos Vestfyns dyrlæger og var rigtig, rigtig glad for det. Ja. Men du er så hos Trekantens i dag, så du er ikke så langt derfra? Nej, jeg har så været på noget svingtur undervejs. Startede med at være hos Vestfyns dyrlæger og kom så til Rødding Dyrehospital. Det hedder det ikke i dag, det hedder det dyrlægegruppen Sydvest eller ja, et eller andet den stil. Sådan noget. Ja. Og der var jeg ikke så længe, skiftet til Varde Dyrehospital, hvor jeg var i en periode og var også virkelig glad for at være der. Og så i 1. november 2011, der startede jeg så hos Trekantens Dyrlæger. Hvor jeg i første 12 blev partner, så det lå i kortene fra starten af, at jeg skulle det. Ja, du har ikke noget at være der længe før, at det så blev besluttet, kan jeg forestille mig. Nej, det var besluttet på forhånd. Okay. Det var en lang proces inden, at jeg sagde ja til det, og
Det var sådan fornemhedens skyld, at det skulle være ved et årsskift, ellers så kunne det lige så godt have været et par måneder tidligere, at jeg var blevet partner. Så jeg indgik i trekanten styrelæger fra dag 1, som bærende en del af partnergruppen. Og det var helt bevidst fra min side. Men jeg har set nogle eksempler på nogen, som også har haft det ønske om at være partner, som har været med til at opbygge den goodwill, som de så senere er kommet til at betale for. Og det synes jeg, det har jeg tænkt, det var lidt uretfærdigt. Ja. Og altså, det var selvfølgelig også noget af et sats, fordi jeg kendte jo ikke nogen af de mennesker overhovedet, jeg skulle arbejde sammen med. Jeg havde hørt en masse ting og rygter og hvad der ellers er. Men jeg følte mig overbevist om, at der kunne jeg godt fungere med de udfordringer, der selvfølgelig også lå i det. Og det har jeg ikke fortrudt på nogen måde. Nej, så du vil ligesom gerne have frugten også af det arbejde, du så lægger til daglig på den måde, at du også er med til at opbygge goodwill og opbygge kendskab til klienterne og sådan noget, og så få noget ud af det, hvis jeg forstår det rigtigt. Ja, ja, altså når jeg tænker med goodwill, så er der også sådan lidt økonomisk forstand. Altså der er jo mange, der har arbejdet et sted 5 år eller et eller andet, og så bliver partner. Og det er jo selvfølgelig fint, så man er også sikker på, at man tager den rigtige beslutning. Men der ligger jo, når man køber sig ind i en praksis, så ligger der en eller anden goodwill, man skal betale for. Ja. Og det er luft i min verden. Ja. Og det handler jo om jamen alle mulige forhold. Altså de kunder, der er knyttet til klinikken, det er jo det, du betaler for et eller andet sted. Og de vil jo så lige så stort omfang være knyttet til dig, hvis du har været der i 5 år. Og det synes jeg egentlig ikke, man skal betale penge for. Ja. Det er egentlig det, der ligger i det for mig. Ja, okay. Og så tænker jeg også, at det har været en fordel at starte som leder fra dag 1, fordi at der vil altid være lidt et andet forhold mellem en ansat og en leder, end der er mellem personale i al almindelighed. Ja. Så jeg tænker nogle gange, at det kunne være lidt svært at skulle have været et sted mange år, og så lige pludselig blive en del af ledelsen, når man har kunne gå og høre på det gakkeri, der nogle gange vil være over for ledelsen, ikke også? Ja. Og det er helt naturligt, at det vil være så. Ja. Ja, så skifter du pludselig hold der, så fra at have været en kollega, man sådan kunne sige alle de dårlige ting om ledelsen til, så pludselig så er du uden for det fællesskab og så. Ja. Det har ikke sagt, det kan selvfølgelig sagtens lade sig gøre. Det handler også om, hvem du er som person, og det vil også sagtens kunne lade sig gøre for mig, men det havde jeg været meget bevidst om. Og jeg har også altid været bevidst om, at jeg gerne ville være selvstændig. Ja. Og det var egentlig uanset om jeg tror jeg var enten som dyrlæge eller som alt muligt andet, så har det altid været noget jeg har det har altid drevet mig. Ja, hvordan kan det være? Ja, altså min familie er sådan en masse selvstændige blandet sammen, og, ja. Og jeg kan godt lide at være med til at tage beslutninger og være med til at skabe noget. Ja. Og det handler nok i virkeligheden. Det handler slet ikke om at være dyrlæge. Det er sådan mere altså sådan er jeg bare. Ja. Så det er mest det der med at kunne få lov til at påvirke tingene og tage beslutningerne om hvor man skal hen og sådan noget. Det betyder noget. Ja. Sådan i den selvstændige del af det. Ja, ja. Det er det. Det er det. Men det medfører også et vist ansvar. Altså, det giver selvfølgelig nogle opgaver, man så på den anden side er nødt til at løfte. Man kan ikke så nemt... Altså, jeg ved godt, hvem der oftest holder for kl. 17, når der kommer en pyometer ind ad døren, eller hvis der er et eller andet utæt vandrør et eller andet sted, og sådan noget, så har man har sådan en palet af ansvar, man ellers måske kan undslippe lidt. Jamen helt sikkert, og det er også bagsiden af medaljen en gang imellem. I starten var det overhovedet ikke noget problem for mig, og det er det i og for sig heller ikke stadigvæk, men jeg har fået familie, siden jeg blev selvstændig, og det gør jo også, at der vil jeg også gerne være der. Så en gang imellem kan det godt være pressen, og det er også en af udfordringerne, at det hele skal hænge sammen. Og min uge er også væsentligt længere end en almindelig arbejdsuge. Men
men jeg er også, jeg har nok også lidt svært ved at undvære det, fordi det at være dyrlæge er jo for mig en kæmpe stor del af min identitet, ligesom så mange andre. Ja. Og jeg tror også, selvom at jeg havde været assistent, så ville jeg stadigvæk brænde lige meget for det. Men det, at jeg kan koble det med at være selvstændig, det er bare det, der fuldender det for mig. Ja. Jamen, så er det jo godt nok, hvis det, altså, fordi det ansvar er jo også spændende at have. Altså, det kan jeg sige for min egen. Nu er jeg ikke selvstændig, men jeg kan sige, at det noget af det, der også motiverer mig, er det ansvar, netop at have ansvaret, der følger med forskellige opgaver. Ja. Så det er også, det har også en positiv side jo, altså. Behøver ja, helt sikkert, helt sikkert. Og jeg er jo også her i eget hus, altså der er jo, jeg synes, der nogle gange, sådan alle de jobs, jeg har haft gennem tiden, også studenterjobs og hvad der nu har været før jeg begyndte at læse, men der var altid nogle ting, som jeg ville gøre anderledes, og dem har jeg jo fuldstændig mulighed for nu at ændre på. Alle de der små ting i dagligdagen og sådan, og det synes jeg bare er rigtig, rigtig fedt. Og selvfølgelig skal jeg diskutere mange ting med min partner, men jeg har rigtig stort råderum, og det synes jeg simpelthen er så dejligt. Ja. Hvor mange er I egentlig? Jamen, vi er tre. Bliver fire nu her inden længe. Ja. Og fem, vi er fem dyrlæger i alt. Okay. Ja. Men I skal så blive enige om de større ting, selvfølgelig. Det skal vi blive fuldstændig enige om. Der er vi heldigvis ret enige om kursen. Og det er jo helt vildt vigtigt for at kan få tingene til at flyde. Ja. Hvis vi sad hver vores lejr, så ville det være noget rigtig skidt. Men i de store linjer er vi meget enige. Og det er klart, at jeg går ikke ud og køber artroskopiudstyr til 500.000 uden at spørge nogen om det. Det bliver vi enige om. Men i det daglige, altså, der har vi stor rådrum hver for sig. Ja. Så det fungerer rigtig fint, synes jeg. Hvordan, prøv at fortælle noget mere om, hvordan I gør det, eller hvordan I bliver enige om tingene. Altså, kommer det naturligt, eller jeg kunne forestille mig, at man skulle arbejde lidt for det. Ja, det skal vi da også. Hvis man sådan skal tage et konkret eksempel, jamen så en af mine kompagnoner er stordyrsdyrlæge og arbejder kun med svin stort set. Jamen altså, da vi skulle bruge en ny anæstesiovervågning, det har han måske ikke lige så stor forståelse for som mig, for det er ikke noget, jeg som sådan kan fakturere videre. Det kræver lidt overtagelse og forklaring om, at det er det, man i dag forventer på et dyrhospital, at du skal have det, der skal til for at monitorere ordentligt. Ja. Og så går det også, men det er klart, at købe sådan noget til helt op på tallene for 50.000, det er sgu mange penge. Ja. Det skal da diskuteres, før man gør det. Ja. Og så har vi selvfølgelig også et eller andet givet budget, altså vi har til nye investeringer, og så må vi jo finde ud af at prioritere, om det skal være en ny bil til ham, eller det skal være noget udstyr til mig, eller hvad ved jeg. Ja. Jamen sådan vil det være. Til gengæld, så det med at være flere om det, så er der også flere om at tage ansvar. Og godt nok siger jeg, at jeg brænder for at være selvstændig, men som sagt har jeg også en familie og en gang imellem. Jamen, så er der altså også en anden, der kan træde til, hvis jeg ikke kan. Ja. Og det gør det også muligt at selvfølgelig at holde ferie. Det er jo det fede ved at være flere om tingene, og man kan uddelegere nogle ting. Og det, men det, jeg har snakket med to andre selvstændige i podcast, både nummer to og nummer tre, og der er netop det der med barns sygedag og det med at holde ferie lidt en udfordring. Men de har selvfølgelig ikke så mange andre end sig selv, de skal diskutere tingene med, og de sidder med bogføring selv og kan selv diskutere, hvad investeringer de vil gøre, så det tager måske ikke så længe, men der er sådan en, det er sådan lidt positivt og negativt ved begge dele. Ja, men det er der. Altså, jeg synes, at der er
klart flere positive ting. Ellers havde jeg heller ikke gjort, som jeg havde. Ja. Også vi får en ny partner nu her i starten af det nye år, og det er også ud fra den betragtning, at vi er nødt til at have en ung mand mere med. Mine to andre partnere er noget ældre, og vi er nødt til at sikre et generationsskifte også. En mere, som vil være med til at drive det fremad og lægge nogle planer, hvordan kommer vi fra A til B. Og der er også indrettet, at det er klart sjovere at lave noget fællesskab, som man er to, eller og så er selvfølgelig hele gruppen, der bakker op omkring det forhåbentligt. Ja. Det er det, der er meget sjovere, end at selv skal knokle med det hele. Ja. Sådan helt konkret, har du gjort noget for at forberede dig på livet som selvstændig eller som partner? Altså har du taget kurser eller andet? Nu har du lidt i familiebaggrunden, så du har jo nok et kendskab sådan lidt til livet som selvstændig. Men, ja. Men hvad har du gjort for at forberede dig? Altså, dengang at jeg kastede mig ud i det her i dag, der havde jeg sgu ikke gjort mig de store forberedelser som sådan i forhold til at alle de ting, som jeg skulle til at begynde at beskæftige mig med, så som økonomi og ledelse, for at sige det helt, som det er. Og der kunne jeg da godt ønske nogle gange, hvis nogle af de fejl, jeg har begået, det er også, hvor jeg ikke har været stærk nok i sådan nogle af de ting. Og der kunne jeg godt have gjort mit forarbejde bedre. Ja, jeg tror også, det er svært at forberede sig på de ting, hvad mindre man virkelig skulle have taget en HD eller et eller andet inden. Ja. Og jeg havde kun fokus på faglige ting fuldstændig inden den dag, jeg stod som selvstændig. Ja. Og det er jo det, der skal være kernen i det, vi laver. Ja. Trods alt, det andet er rigtig, rigtig vigtigt. Også det er slet ikke det. Men vi lever af vores dyrlige ydelser. Ja. Og det er også noget af det, der kom lidt bag på mig. Det kan være udfordrende at nå det hele. Både hele tiden faglig udvikling af en selv, samtidig med de andre ting. Og der har jeg måttet sande, at der lige var en periode, hvor jeg er nødt til at sætte den faglige udvikling lige en smule på standby. Ja. Det ser meget bedre ud nu. Men så var det bare. Ja. Men hvad nu, hvis nu, at du kunne spole tilbage og gøre noget anderledes, eller hvis du skulle give et godt råd til nogen, der så er på vej ud i det, eller kunne tænke sig at kaste sig ud i det, hvad kunne det så være? Hvis nu du skulle sige noget til dig selv for 6 år siden. Ja. Altså du tænker på i forhold til at kaste sig ud i det med at være selvstændig, ikke også? Ja. Ja. Prioritere man skal virkelig sørge for at prioritere sin tid og prioritere, hvad der er aller vigtigst hele tiden. Så du ikke og få lagt nogle planer og få lagt nogle mål fra starten af, sådan så at man ikke hele tiden laver lappeløsninger, tror jeg. Ja. Det har det nok været lidt præg af, i hvert fald i starten for mig, og jeg kom også ind i et firma, som var udfordret sådan på mange punkter. Og det er heldigvis også blevet rigtig, rigtig meget bedre, og det går fint. Og det er også, fordi vi har nogle sindssygt dygtige medarbejdere. Ja. Så jeg tror, at det er rigtig vigtigt måske at sætte sig ned og lave nogle dogmer. Og en af de dogmer, jeg altid har haft, og det er, at det skal være sjovt at gå på arbejde. Ja. Og det lyder meget banalt og nok også sådan noget en kliché. Men jeg tror faktisk, at det er noget af det, at vi har lykkedes med. Ja. Det er at hver dag prøve at gøre det til en fest. Også selvom at tingene brænder sammen, og der er en, der er syg. Og jamen, tage tingene med et smil, frem for at gå og blive irriteret over, at der nu kommer en pyometra kl. 17, og så se det som lidt mere en udfordring. Ja, jamen det... Og det bliver også nemmere, når man er lidt økonomisk motiveret, altså. Det er klart. Ja.
Ja, men det kunne jeg så til levende forestille mig. Ja, jo, men det er selvfølgelig alt det. Ja. Var det svaret men, nok? Ja, jeg synes, jeg sidder lige og tænker over, at men det vil sige, at, om jeg kunne opsummere det, men det vil altså sige, at det er godt at have et fokus, både fagligt og så en eller anden form for ledelsesmæssigt formentlig. Yeah. Og så samtidig have en ambition om, hvad det vil sige at være glad for sit arbejde. Yeah. Ja. Ja, yeah. det er nok ret præcist. Noget af det, jeg har snakket med nogle af de andre selvstændige om, er sådan lidt det med netop at stå med ansvaret. Og der har været meget fokus på det faglige ansvar. Ja. Nu ved jeg af egen erfaring, at det er nemmere, når man har kollegaer inden for rækkevidde, man kan diskutere cases med, og antibiotikapolitik og smertestilling og faglig tilgang til noget. Men dem, der arbejder mere alene, kan godt stå lidt alene med noget af det. Ja. Både sådan i konkret beslutning over ene patienter, men også sådan i den faglige udvikling sådan til daglig, ja. Man hurtigt ender i en i, hvad skal man sige, en eller anden mølle, hvor man bare gør de samme ting om og om igen. Ja. Hvordan gør I hos jer? Har I med møder, eller diskuterer I det bare på gangen, eller hvordan Ja, altså lige først og fremmest, men da jeg sådan følte, at jeg skulle stå på egne ben og komme ind, og altså da jeg startede som selvstændig, der var det også noget af det, der sådan kunne presse mig lidt i starten, at var jeg nu egentlig dygtig nok, den tror jeg tanke, den ville komme til de fleste, og den havde jeg også ikke så længe, for jeg fandt ud af, at det gik jo egentlig fint. Jeg havde ikke nogen chef, jeg sådan rigtig kunne spørge. Det gik rigtig godt. Så tror jeg bare, at det er meget, meget vigtigt at vide, hvad man er god til, og hvad man er knap så god til. Jeg er ikke den bedste huddyrlæge, fordi jeg er ganske enkelt ikke har tålmodigheden til det. Ja. Og da jeg mødte dig sidst, grinte lidt af, at jeg er rigtig god til at udskrive prednisolon. Ja. Og det er selvfølgelig med glimt i øjet. Jeg tror, det er rigtig, rigtig vigtigt også i den enkelte praksis, man gør sig klart, hvad er det, man vil være god til, og hvad er det, man er knap så god til. Ja. Hvis jeg skal kunne sove godt om natten, så skal jeg lave alt mit arbejde ordentligt. Ja. Og det er dermed ikke sagt, at jeg ikke laver fejl, for det gør jeg sgu ligesom alle andre. Ja. Og derfor så har vi en helt klar politik om, at det vi ikke føler os trygge ved, der skal alle kunder have en have tilbuddet om at blive henvist. Ja. Og det kan være den besværlige hudpatient, eller det kan være komplicerede tænder, og hvad det nu kan være. Ja. Rygpatienter rører vi heller ikke. Og sådan. Så jeg tror, hvis man har i mente, at man, eller nej, jeg vil sige, vi har i hvert fald i mente, at vi vil tilbyde folk det rigtige, og så må folk selv vælge. Og hvis du har den tilgang, folk mener jeg kunder, hvis du har den tilgang, så er det jo op til folk selv at sige ja eller nej. Ja. Og hvis du er bare fuldstændig ærlig omkring, hvad du mener, dine kompetencer eller dine kollegers, så synes jeg egentlig, det er til at håndtere. Ja. Og det er jo fair nok, at en hund med en diskusprolaps sandsynligvis ikke vil henvises til scanning og operation, at de vil forsøge som medicinsk behandling. For fanden, de bare har fået budet. Ja. Så kan du også sove godt om natten. Ja. Og det er vigtigt for mig. Og rent fagligt, altså hvis der er noget, der kan give mig dårlig nattesøvn, så er det, hvis jeg har et eller andet, som jeg synes, der ikke kører ordentligt. En patient, hvor jeg ikke rigtig lige helt kan finde ud af, hvad det er, og der er jeg bare blevet klart bedre til at sige til dem og tilbyde dem, jamen nu skal du høre her, du kan blive indlagt her og der, og så kan de tage over, hvis du vil det. Ja. Ja. Nu ved jeg det jo godt lidt på forhånd, fordi vi kender hinanden, men kan du ikke lige bare for baggrundens skyld sige, hvad det er for en type af patienter, du mest har, eller hvad du arbejder mest med?
Altså, vi er en primær praksis som udgangspunkt for nogle få henvisninger på nogle af de basale ortopædkirurgiske ting, men det er ikke særlig meget. Så det er alle aspekter, at vi arbejder med i primær praksis. Ja. Der hvor jeg og min kommende kompagnon gerne vil fokusere, det er på den kirurgiske del. Og det er også det, jeg føler, at jeg er god til. Så det er der, vores fokus det ligger. Ja. Men dem er der mange af, der gerne vil det. Så det er ikke... Men altså, det er det, jeg synes er sjovt. Ja. Så det er det, jeg fokuserer på. Ja. Men så lige for at vende tilbage til det, du sagde, så kender jeg helt klart godt den der følelse af, at blive bedre til at sige, det her, det ved jeg ikke noget om. Men jeg synes, det var rigtig svært i starten, fordi at jeg synes, alting var svært. Og så blev det enten for ofte, sagde, det ved jeg ikke noget om, eller også så havde jeg en lurende fornemmelse af, det burde jeg vide noget om. Så noget af det kommer jo så også med erfaringen, men det er trods alt et bedre sted at være, at kunne turde sige, det ved jeg ikke noget om. Men det er en svær balance, det der, synes jeg. Det er en rigtig, rigtig svær balance, og jeg kan sørge mig også huske starten. Og der handler det jo også om, hvem du er som person, men jeg tror bare, at du er nogle gange nødt til at... jeg tror, der var en, der forklarede mig det med anden. Ja. En anden dyrlæge for nogle år siden, der sagde, at man skal agere ligesom anden, man skal være helt rolig på overfladen, og under vandet, der kører benene bare rundt. Ja. Og det tror jeg, det er meget godt, du er nødt til, jeg vil ikke sige spille højt spil, men du er nødt til over for kunderne og patienterne at prøve at vise et overskud. Og ja. Tit kan du godt komme afsted med nogle ting og få taget nogle undersøgelser, og mens du får båget den, eller får ringet til en ven eller en kollega, tag den ud i hus, og patienten i hus, og så få kigget på det. Men tro mig, jeg har også været i den situation. Som du beskriver, ligesom alle andre, og det er da helt vildt frustrerende i starten, at det er jo det helt simple, basale ting som doseringer, man kan blive i tvivl om, når man står med det. Det er sådan noget med, at du har skrevet en mail, at om jeg frygter at begå fejl, om jeg har brugt. Ja. Og der vil jeg bare gerne sige til mange af dem, som hører det her, at hvis man ikke... Hvis man ikke får hænderne op i lommen, så laver man, eller hvis man har hænderne i lommen, så laver man i hvert fald ikke nogen fejl. Og man er også nødt til nogle gange at komme ud over kanten. Og jeg har lavet katastrofale fejl, og heldigvis sker det meget sjældent nu, men jeg kan sgu stadigvæk lave noget. Og som ny dyrlæge, der tror jeg bare, det er vigtigt at gøre sig klart, at man ikke kan vinde hver gang. Men jeg kunne godt tænke mig at bore lidt mere i det der med, du siger, med at henvise, eller så sige, det her, den bør indlægges et andet sted, eller den her bør henvises, så har de fået et tilbud. Ja. Der opstår, ved jeg i hvert fald for andre, en bekymring for at henvise alt for meget ud af huset. Også især, når man sidder som partner eller som selvstændig, og også godt ved, at så nogle af de andre, de kommer ikke igen. Eller i hvert fald bekymringen for, at de ikke kommer igen. Ja, og jeg tror traditionelt rigtig mange steder i Danmark har det i hvert fald været sådan, at man prøver at holde korten så tæt ind til hånden som overhovedet muligt, og mange i den ældre generation af dyrlæger føler, at de er rigtig, rigtig dygtige til alting. Og der håber jeg, at vi sådan er ved at få gang i en anden tendens, sådan i al almindelighed, men det er min holdning til det. Jeg er på ingen måde bange for at henvise noget, fordi jeg har kun gode erfaringer med det. Jeg kan ikke komme sådan lige, godt være, der har været nogle eksempler, men jeg kan ikke komme i tanke om nogle eksempler, hvor at der er nogle ejere, der har talt dårligt om mig bagefter, eller har svinet os til, fordi vi bliver henvist. Tværtimod, de er dybt taknemmelige. Ja. Og hvis den praksis, man henviser til, har en ordentlig politik, omkring det, så ser jeg ingen problemer i det. Og jeg har arbejdet en del med henvisninger tidligere på Vejle Dyrehospital, og der var bare en knaldhård linje omkring det der. Ja.
Så det kan jeg slet ikke se. Jeg har så svært ved at se det. Og så vil jeg også sige, at vi holder rigtig mange ting i huset, det kirurgiske, hvor der er et stort honorar. Ja. Så på den måde er vi nok ikke så hårdt ramt som dem, som ikke laver de ting. Sådan honorarmæssigt i hvert fald. Så der er på en ingen måde problem med mine partner omkring det. De bakker fuldstændig op. Ja. Og jeg tror også, at det må være trygt at starte som dyrlæge, altså som nyuddannet dyrlæge, et sted, hvor man har den holdning til tingene. Ja. Ja. Hvis jeg må tillade mig at fiske efter en pointe deres, fordi det synes jeg, at på en måde, jeg har hørt før, så virker det som om, at du også er klar over, altså du har et godt begreb om, hvad det er, der gør det sjovt for dig at lave, og også hvad du er god til. Så ja. På den måde, så virker det heller ikke sådan for mig som om, at du føler dig rigtig trykket eller nervøs for konkurrencen fra dem, du henviser til. Jamen, jeg er overhovedet ikke bange for. Der er hård konkurrence, og som at være dyrlæge, altså i dyrlæge verden i dag, og den bliver ikke mindre. Det tror jeg ikke, men jeg er meget liberal af sådan overbevisning, ja. så må det være. Jeg er ikke... Nej, jeg er ikke bange for konkurrence på den måde. Det må være dem, der er dygtigst, og som har den bedste kommunikation med folk, som vinder det slagsmål. Ja. Så nej, det er jeg ikke. Og det handler jo sådan omkring konkurrence også lidt om, at man må definere, hvad er det, der skal ske med den praksis, som man nu giver. Altså som man er i. Vi vil gerne udvikle os fagligt hele tiden, for det er det, jeg tror på, at vi skal overleve på den lange bane. Ja. Der er rigtig mange mindre klinikker alle steder i landet, og vi vil da gerne på sigt prøve at differentiere os lidt fra dem og lave nogle lidt mere specialiserede ting. Ikke på specialistniveau, det har jeg ikke nogen ambition om, men vi vil gerne kunne tilbyde nogle lidt større løsninger end den lille enmandspraksis. Så på den måde er jeg heller ikke så bange for konkurrencen den vej, altså. Jeg vil meget hellere samarbejde end at ligge og bekrige hinanden, og dem der kender mig, det tror jeg også godt de ved. Ja. Så. Nu det her i slutningen af 2015 virker det også som om, at der er ved at være lidt varmere vinde i branchen igen. Ja. Og der er kommet flere små enmandspraksis til, at det er mit indtryk i hvert fald. Jeg har ikke nogen tal på det, men der er lige i øjeblikket i hvert fald mange, der slår sig ned på det område der, så det vil alt andet lige blive mere konkurrence for os alle sammen rundt omkring. Helt sikkert, og det er jo nok sådan lidt afledt af, at det har været svært at få arbejde, og er svært at få arbejde. Og det kræver ikke det helt store at starte en lille praksis, altså det er til at have med at gøre, der skal ikke så meget honorar i kassen for, at det løber rundt, tror jeg ikke, jeg ved det jo ikke, men og det kan jeg sørge med godt forstå, at folk de gør, og det er dem vel undt. Og der er også startet flere omkring hvor i vores praksisområde, og jamen det er jo bare sådan det er. Og derfor så tror jeg også, at for os at det er vigtigt, at sådan på sigt at vi differentierer os lidt i forhold til dem, og gør det mere dyrehospitalsagtigt end den der måske altid helt nære tryghed ved, at det er den samme, at man kommer ind til hver gang. Ja. Så der er et marked for begge grupper, det er jeg sikker på. Ja, så du er så også klar over, hvad det er, I tilbyder frem. Altså, I vælger en ting ud, som I tilbyder frem for noget andet. Ja, ja. Frem for at prøve at tilbyde det hele jo på den måde. Ja. Altså, der er jo forskellige måder at gøre det på, og vi har valgt den vej. Og kommer til at vælge det fremadrettet. Det ved jeg ikke lige, hvad jeg skal svare til. Det er jo så lidt, hvad skal man sige, min egen dagsorden, eller det er min egen pointe, som jeg prøver at trække ned over hovedet på dig der. Men det en manipulation. Nu lægger jeg ordene i munden på dig, men så kan jeg sige det direkte, fordi min egen holdning til det er, at
det er vigtigt at vide, hvad man står for, og måske ikke blive specialist, men i hvert fald specialisere sig i en retning, sådan at man har et eller andet håndgribeligt at markedsføre sig selv på, frem for at prøve at kunne tilbyde det hele, både nærheden og den fulde pakke og det udvidede kirurgiske, fordi så bliver folk formentlig i tvivl om, hvad det er, man kan, og så skal man prøve at skære ind, og sådan at man nemmere kan brande sig selv, eller hvordan man skal sige det på smart sprog, ikke? Ja, jamen det er jo den betragtning, jeg er helt enig i. Jeg tror også, at det bliver nemmere at specialisere sig med tiden. Altså heldigvis så bliver der flere og flere dyr forsikret, og vi får lov til at lave flere ting end tidligere. Jeg er ret sikker på, at den udvikling, ja, den er begyndt at komme. Der bliver i hvert fald hos os lavet flere biometre, efter hundene de er blevet forsikret, for at nu tage det eksempel. Og det er sådan noget, vi gerne vil leve af på den lange bane. Ja. Uden at, som sagt, og skal kunne, vi kommer ikke til at kunne tilbyde specialiserede ydelser på alle vores fagområder på nogen måde. Ja. Og jeg tror faktisk, i alt det, så tror jeg, om man er enmandspraksis, eller man er en stor praksis, så for mig handler det bare om, at man skal være ærlig, altså omkring sit erhverv. Og det har jeg nok også været lidt inde på tidligere, men det kan ikke nytte noget at tro, at du er en verdensmand på alle punkter, fordi der er bare ikke nogen dag, der kan gribe fat om det hele. Og derfor så tror jeg også, at enmandspraksis, altså de skal altså også gøre sig klart, at der er nogle ting. Altså det er sgu ikke rimeligt at lave kejsersnit altså uden en sygeplejerske til at hjælpe sig, og i soltilbedøvelse, eller hvad ved jeg. Altså der synes jeg også, altså der skal alle skulle tage et eller andet form for ansvar og sige, men det er ikke godt nok det her. Så kan man altid sige, ja, men de har ingen penge og sådan. Men der tror jeg altså, at vi er nødt til sådan ligesom som stand og tage lidt. Så lidt fat i den og sige, jamen kom nu lige, nu skal vi lige ind i kampen. Ja. Og der synes jeg, vi er blevet ISO-certificeret, skal ekstern årligt her i næste uge eller næste uge igen. Okay. Som er en af de ting, som vi i hvert fald, som ligger rigtig godt til os, fordi det er sådan meget omkring, at vi dokumenterer og at vi gør det, som vi siger, og det ligger meget til den måde, jeg vil arbejde på. Det var ordene. Jeg vil for det første gerne give Søren Hornbæk en rigtig stor tak for at stille op her og dele ud af sine meninger. Jeg mener bestemt, at det her det er noget, der alle sammen kan gøre os klogere. Men du skal også have en stor tak for at have lyttet med her. Jeg ved, at vi alle sammen har en travl hverdag, og jeg er meget beæret over, at du vil bruge nu her lige omkring 40 minutter af din travle dag sammen med Søren og mig her. Så det betyder oprigtigt talt rigtig meget for mig, at du bruger tid på det her. Hvis du gerne vil skrive spørgsmål eller kommentarer, eller du vil have links til Søren, eller se det, vi har snakket om på tekst, så kan du se det alt sammen over på hjemmesiden. Det er på sivp.dk/4, altså sivp.dk/ og så et 4-tal. Og husk, som en af karaktererne siger i noget af det tegnefilm, jeg ser med mine drenge, det er rigtig hårdt arbejde at komme i god form.